Thank you.
det jeg sagde. Igen. Men Frank, jeg har lavet en reprise. Jeg har taget en times optagelse med Helle. Og den starter med at være tømmer af hende på skærmen hele tiden. Hun er noget af den tid. Altså, hvis hun ser kamera, så siger det bare. Det er rigtigt, Helle. Ja, du ved det. Afslutningen, den tager du med, ikke? Nej. Du prøver, og hvor hun har ligget der hjemme i en halv time. Og så prøver hun at stikke. Tank.